or a champion. Soothe the soul of the land. Spend our heart from the sea and the sand till the sun comes up again. Explore the sky, keep your eye. Hej alle sammen og velkommen til min kanal. Mit navn er Josefine Juler. I dag skal jeg lave en mega spændende video, synes jeg selv. Jeg skal lave et collab sammen med en mega god YouTuber, der hedder Silke Nielsen. Hendes kanal og video vil være linket ned i beskrivelsesboksen. Jeg vil anbefale jer at abonnere på hendes kanal, for den er ekstremt god. Som jeg nok har læst på titlen, så skal jeg lave 5 måder, du kan gøre dit værelse mere hyggeligt på. Det skal hun også lave. Jeg synes, at den her video ville måske blive lidt kort, maks 5 minutter. Måske. Derfor har jeg lige tilføjet en DIY, eller hvad man kan sige, i hvert fald på en iskaffe. Jeg tænker, at I bare vil gå i gang med den her video. Den første ting, du kan gøre for at gøre dit værelse mere hyggeligt, det er i hvert fald dæmpe lys. Hvis du ikke selv har sådan et apparat, der kan gøre dit lys dæmpet, eller hvad man kan sige. Sluk lyset, og så tænde nogle få lamper eller stearinlys rundt omkring. Det er i hvert fald mega hyggeligt. Den anden ting er at rydde op. Man kan meget nemmere slappe af, hvis man har et værelse, hvor at når man stopper af sengen, så kan man ligesom bare gå rundt på værelset, i stedet for at man skal sådan undvige noget tøj, der ligger rundt omkring og sådan noget. Så jeg vil sige, at rydde op, det er meget nemmere at slappe af og gøre ens værelse mere overskueligt, vil jeg selv sige. Den tredje ting, som du kan gøre for at gøre din værelse mere hyggeligt, det er, at du kan åbne en body spray, eller hvad de hedder, de der body et eller andet. I hvert fald sådan nogle parfumer eller sådan noget, som du sådan kan åbne. Eller hvis du ikke har det, så kan du tænde nogle duftlys. Den fjerde ting er, at du kan tænde nogle lys, nogle stearinlys. De er i hvert fald mega hyggelige, sådan at have nogle levende lys. Hvis nu det for eksempel er efterår, så kan du ligesom finde et stearinlys, der dufter lidt Også det, at du kan bruge det til at dæmpe lys ind på dit værelse, ved at du slukker lyset, og så tænder en masse stearinlys. Det er i hvert fald en mega hyggelig stemning, det så bliver. Den femte og den sidste ting, det er et hyggehjørne, og der kan du smide alle dine puder, måske en lille madras, hvis du har en lille madras, eller ja, en masse puder hen i et hjørne sammen med nogle tæpper. Og så kan du egentlig bare sidde der og drikke din iskaffe, som vi kommer til at lave her lige om lidt, og sammen med din computer. Jeg skal også have redigeret det. Jessica, har filmet det resten. Nej, du kan ikke bare lægge mig. Det var egentlig de 5 ting, som jeg lige havde her. Hvis vi har flere ting, så husk lige at gå ned og kigge Silkes video. Men nu mangler vi så en sidste ting, og det er iskaffen, så nu vil der lige komme et klip med det. Så det du skal bruge, det er egentlig bare et glas eller et krus og noget kaffe. Det kommer an på det kaffe du bruger. Så skal du bruge nogle isterninger, eller det er i hvert fald anbefalet for ligesom at nedkøle din drik hurtigere. Så noget sukker eller noget sirup, en elkedel eller noget kogende vand, noget mælk. Du kan selv bestemme hvilket mælk det er. Det du gør er, at du laver 2 dl af sådan en kaffe på den måde du laver. Det skal i hvert fald bare være stærk kaffe. Derefter det tager du så og putter 2 teskeer sirup i, eller mere, det kommer an på det du vil have. Så 2 dl mælk, nogle isterninger, og ja, det er egentlig bare det. Det var så det på denne her video, og jeg håber I kunne lide den. Hvis I kunne, så husk at give den et like. Hvis I er ny, og I vil se mere tøj, så husk at abonnere på min kanal. Og husk nu også at abonnere på Silkes kanal. Men der er ikke så meget mere at sige end bye bye.